David, vi skal spise nu, Mads. Og jeg går bare ned og venter, så kommer du bare, når du er klar. Ja, jeg kommer. David! Kommer du snart ned og spiser? Jo. David, husk nu, at din valg har konsekvenser for dit liv. Det siger du altid. Nå, men jeg mener det altså, David. Det kan ske alvorlige følger. Jeg kommer lidt. David, hvor bliver du af? David? David? Ruttemus? David? Jeg sagde jo, at din valg havde konsekvenser for dit liv. Nu skal jeg. Nu skal jeg.